Ja, I må undskylde den manglende intro, men vi har små travlt. Det starter bare direkte hårdt ud. Det kan godt være, der er en intro, det ved jeg ikke. Vi er på vej over til Frejas vuggestue, hvor vi skal holde til sådan en mødeagtig noget, for hun skal begynde i børnehave snart. Så det er bare lige sådan en møde, det skal vi til. Efter det, så skal vi over og hente en varevogn. Og efter det, så skal vi skal nå rigtig meget, men det får jeg at se. Nu skal vi i hvert fald først, det første, komme over til vuggestuen og forholde det møde, som de så skal holdes der. Så er det møde færdigt, det gik godt. Nu er jeg på vej ned til Mathias, og så skal jeg med ham op, og så har jeg altså lejet en varevogn. Det tror jeg, jeg har sagt en par gange nu. Men den skal vi op og hente her klokken 10:30. Så klokken 11:30, der skal jeg hente nøglen til lejligheden. Og så skal jeg lige op, og så tror jeg lige, jeg skal lave sådan et gennemsyn med ham, med Mr. Bob, der er ligesom større for det. Lige se det hele igennem og sige, det der er det, der er lort. Og så efter der, så skal vi hente, skal vi kraftedeme hente ting. Og jeg tror mig og Mathias, vi er alt for lidt i forhold til alt det lort, der skal bæres op på, ja, det er så 4. etage. Men det finder vi ud af. Mathias, han ved ikke, at det er 4. etage. Han skrev til mig, han vidste godt, det er sådan, at forholdsvis højt op. Så han skrev til mig sådan, hvor højt er det nu op der. Og så skrev jeg bare, det er ligegyldigt. Så det ved han faktisk ikke. Nu skal vi i hvert fald, nu går jeg ned til Matau. Og så skal vi op og hente varevognen. Håber jeg kraftedeme, de har den. Jeg lejede den her i går, og jeg synes, det var lidt for nemt i forhold til. Men altså, det kunne godt være, der ikke er nogen, der leger biler nu. Så det finder vi ud af. Hej Mathias. Hej Kasper. Er du klar til at flytte ting? Altså, jeg ved ikke, hvad fanden det er, du har... Altså, jeg ved stadig ikke, hvad vi skal. Jo, du ved sgu da godt, vi skal flytte nogle ting jo. Ja, okay, men ikke med hvilket omfang? Nej, det finder vi ud af. Altså, jeg kan komme med et hint om, hvilken sal det er. Okay. Der kommer ikke til at være noget larm for folk ovenover os. Kommer sgu da an på mange ting. Nej, for der er ikke nogen mennesker, der kan gå op ovenpå. Okay. Det er 4. etage. Det koster så mange penge, det her. Jeg skylder dig ikke noget mere. Hold din kæft, du får en pizza slice. Bare sig okay. Okay. Nu skal vi sat med ud at køre, man. Hvad fanden med at få den bil os? Så jeg ser, om der er plads nok til, at vi kan fylde den op med. Ah, okay. Samme som sidst, for. Er den ikke lidt større? Jeg hader, når man ikke kan se bag bilen. Nå, Jeg håber, at der ikke sker noget. Vi kan lave sådan noget, hvor man, du ved, tager piger op og kide. Vi kan huske udstille cykler. Hvad hedder det? Jeg har lidt nøje, hvor lang tid siden er det, du har kørt sidst? Jeg tror næsten, det var sidst, at vi rykkede en ting ud i boksen. Og det kan også godt være, at jeg kørte lidt før. Jeg kan ikke huske det. Det er alligevel et par måneder siden, så. Over et halvt år. Easy at køre bilen. Okay, super. Jeg siger, jeg har faktisk fået ret dårligt knæ, så jeg håber ikke, at... Men jeg tror, så længe vi ikke går så meget, så er det fint. Vi skal kun op på 4. etage. Ja, men det er lidt det, men... Hvad hedder det? Nu skal vi... Nu er vi lige på vej ned for her om lidt. Nu er vi lige på vej ned til Ruskercenteret, fordi ja, der er alligevel først 40 minutter til at jeg kan hente nøglen, men eller skal hente nøglen, men ja. Nu tager vi Ruskercenteret, og så tror jeg, er du sulten? Ja. Skal vi have noget at spise? Ja. Og så skal vi hente nøglen bagefter. Det er virkelig fedt vejr, vi skal flytte lige nu. Det er fucking regner, mand. Vi har kørt 6 ved 100. Vi har kørt 6 km. Vi har 100 km. Vi har ikke allerede kørt 6 km. Det fatter jeg virkelig heller ikke. Den snyder os. Det ser standard ud. Den spændende ud. Standard. Ja, okay. Hvad? Hvad synes du? Det smager godt. Okay. Så har vi fået noget mad, og nu skal vi... Der er faktisk lidt travlt, men vi skal over og hente nøglehands nu. Og lige lave sådan noget tjek, eller hvad de kalder det. Fandt det for nogle dårlige kopholder. Udenbart til dåser. Nå, lad os komme over for at hente nøglehands. Så er vi kraftedeme været over for nøglerne nu. Vi skulle ikke lave sådan noget flytningstjek endnu. Det giver meget god mening, man først gør det, når man lige har boet i det lidt. Men nu så skal vi lige ned og hæve nogle penge. Mathias han skal hæve nogle penge. Og så kører vi lige hjem til min mor. Skal jeg lige hurtigt redigere vloggen, det har jeg ikke fået gjort endnu.
Og så skal vi ellers bare rykke tingene. Nu skal vi jo rigtig bruge. Vi skal jo ny, mens vi har bilen, ikke om, Matteo? Ja. Jeg kører lige bilen. Prøv, nu har jeg lige været op og hente min fucking nøgler, hvor jeg har haft sovs her på min kind. Er der ikke kind på min hage, mand? Hvorfor ikke sagt noget, mand? Jeg er vant til, at du har det. Det er deres førstehåndsindtryk af mig. Jeg kommer op med sovs i hele hovedet. De vender sig også hurtigt til nogle gange. Ja, men de har sgu stået og haft kogeren på mig nu, mand. Nej, de er ikke fint. Helvede, mand. Det er derfor, de smilte så meget til mig. Ja, eller måske derfor, de... Fordi jeg fucking har sovs i hovedet. Jeg fylder en del. Ja. Nå, nu vil jeg lige hoppe ind og redigere vlog, Hans. Og lige drikke noget cool cola. Det er super og så skal vi finde ud af, hvordan vi kommer ind i den der boxet rum der, for jeg ved ikke rigtig, om jeg har smidt nøglen væk. Så, tror du tør lidt din drone ud, fordi den er taget af? Jeg skal lige være lidt mere... Nå, nu har vi fået redigeret, og det her kort her er endegyldigt rip nu. Nu virker det ikke mere. Jeg kan ikke engang fucking sende det ind, fordi at jeg tabte det selv, så det er ikke engang en fejl på kortet, som sådan andet, det er lavet lort. Så det var et dyrt kort, der gik rip der. Nu har jeg bare et eller andet det i. Men nu skal vi op og se, om vi kan komme ind i... Jeg kan ikke huske koden til det der rum, jeg har nemlig, så jeg håber lidt på, at de kan give mig det på en eller anden måde, så jeg kan komme ind og hente mine ting. Men det skal vi nu. Det er sådan, at de her gange her. Så har vi fået koden af det hele, så nu er vi inde, og nu skal vi se, om det hele bare vælter ud, når vi åbner. Det er super spændende. Hvordan fuck virker det her? Nu skal jeg nok dreje mig rundt. Synes jeg bare, jeg har gjort det. Ja, det kan godt være, det er den der ved siden af. Nå ja, det skulle man sgu da den her ud. Nej, ja, det er det. Lol. Hvordan er du det der? Det er så sygt dumt. Hvad er den her? Sådan der. Ja. Åh, der er. Er der noget, der står på? Ej, der falder sgu ikke noget nede her. Ja, okay. Fandme flot lagt det her. Ja, fuck, der er bare kasser. Fuck, et grimt fjernsyn til gengæld. Ja. Var det det, du havde på i vendingen? Ja. Kæft, det er grimt at opdele. Jamen, vi skal jo bare hente en vogn. Ja, vi skal hente en vogn. Ja. Jeg arbejder super bedst. Jeg kan køre med sådan en her. Jeg tror virkelig, de her optagelser bliver gode, Kasper. Det står helt stabilt i dit kamera. Ja. Du er syg god til at flytte, Mathias. Ja, jeg har også gjort det mange gange. Der er ikke mere derinde. Der er ikke mere derinde. Så har vi fået det hele. Læser du i billers? Og så skal vi lige aflevere den nøgle her. Hvad laver du? Jeg tror faktisk ikke, det var så godt for mit knæ, det jeg lige gjorde. Det er måske det, der fucked lidt. Hvad for noget, når jeg går sådan der? Ja. Det ligner mig, der er... Det var det, jeg tænkte. Kan du klappe sammen? Her? Ja. Det hele, det kunne sgu nå være inde i bilen. Det sidste, det er sådan lidt kastet ind. Fordi det bare var en mulig små ting. Så, men det hele, der er noget, kunne være der på en tur. Nu tror jeg så, at bilen den vejer lidt mere. Tror du ikke godt det, Mathias? Jo, men hvor fuck virker det her? Skal jeg så bare klappe den i ja, nu, klap, Kasper? Klap den. Okay. Så. Vi har båret så meget heroppe nu. Og råber meget nu. Er du færdig? Jeg har ikke noget at sige. Vi larmer de ryster. Ja. Jeg prøvede lige at skrive på Facebook. Der er ikke nogen, der gider at hjælpe os. Så det er nu, man finder ud af, hvem sine rigtige venner er, ikke? Kæft. Hvad hedder det? Vi henter vores kammerat Sebastian nu. Kåre. Ja. Vi henter vores ven Kåre nu. Som, hvad hedder det? Kåre! Ja, som han kan hjælpe os. Åh, jeg er færdig, mand. Vi har fået alle papkasserne op, det ved jeg ikke, om jeg har sagt. Så nu er det bare alle de store møbler. Fuck, man. Jeg tror altså, vi skal åbne dem her, når vi har varmen tændt. Nej, men det er ikke... Idiot, det er jo ikke, det er jo ikke varme op på dig. Det er varme på ruden, så det ikke bliver dukket. Ja, men og derfor skal den ikke... stadig åbne, de siger. Det er jo de her blæser, Kasper, der sidder her, der går op på ruden. Men derfor bliver den her på mærke, hvor varm den er. Den er ligegyldig. Det smelter sgu da. Nej, sgu da. Er du dumme? Er du dumme? Vi skal lige ind i Føtex og få noget koldt at drikke. Hvor kæft med noget tisvær, det regner. Nu er det kun sengen, og så den der. Vi mangler op. Det her, det skal bare smuges. Det er fra, jeg er blevet for gammel til.
Det er godt klaret, drengen. Tak. Tak, Kasper. Så skal vi på Carls. Skal du med? Eller har du tid til at tage med på Carls? Ja. Nice. Så skal vi på Carls. Når vi lige har fået sengen op først, selvfølgelig. Ja. Nu skal vi fandme på Carls, man. Jeg håber, at der er en, der bestemmer over Carls Junior i Danmark, eller sådan noget, der gider at løse sig sammen, og så fikse den Carls Junior derinde, fordi de er sygt langsomme. Lige så snart der bare lige er lidt mennesker, så kan de ikke følge med. Det bliver galt, jeg gør. Jamen, det kan jeg godt mærke. Er du ikke også galt? Jo, men jeg er bare for træt til at kunne vise det. Ja, okay. Og så tager vi sgu et sted hen, der aldrig svigter. Det er en god, gamle... Undskyld, jeg var ved at få rådet dig. Undskyld. Hvor lang tid må jeg bruge på det? Du skal bare gøre det. Gør jeg det nu? Nej, okay. Nej. Jeg kan ikke. Det var til klædt meget godt nu. Fylder bare i for en 50'er. Ja, du skal bare være fuld. Fordi jeg er det hele med jo. Er ikke noget, der skal gå til spil her. Vel for Otterup. Det ja, vi er lige ved at tanke den op, for den skal afleveres med fuld tank. Så det håber jeg kratter i med den her nu, for det er kraftigt med dyrt, hvis den ikke er det. 30 kroner. Det er 30 kroner literen. Så nogen burde være fuld. Vi har ikke kørt så meget med den jo. Vi har kørt 50, jeg tror 60 km i alt. Nu kører de mig hjem, og så kører jeg afleverer de selv bilen. Så skal jeg nemlig hjem og redigere noget video. Jeg vil lige ud. Det går ned. Man er vorm. Hele tiden. Hele tiden. Det er meget. Det går ned. Det går. Pas på humpet. Nå, jeg vil egentlig bare lige lave sådan en afslutning nu her. Jeg har lige siddet og redigeret sygt meget, og jeg vil være færdig, eller jeg er færdig nu, når jeg er ved at rende den sidste video ud. Så vil jeg lige redigere vloggen her, klokken den er cirka 12, så jeg håber lige på, at jeg kan nå at komme hurtigt i seng. I morgen der skal vi over og pakke, eller over og ikke at pakke, men jo at pakke ud, for så vi kan få det til at lide nogenlunde hjem. Jeg ved godt, at mange af en del møbler og sådan noget, for jeg smed en del ud, da jeg flyttede sidst. Men det skal jeg også få kigget på, men jeg skal bare lige se, om jeg kan få pakket det meste ud i morgen og sådan noget. Og så skal vi have en Freja fra hendes vuggestue der bagefter, og så skal vi have hende. Men alt det får vi at se i morgen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej hej.